Og action. Og velkommen til Monko TV. Jeg er John, en gammel tosset dansk YouTuber. Og klokken er 10 om formiddagen. Og det her er video nummer 11, 12 stykker, 10 eller 12 stykker. Yes, klokken er kun 10, 2 minutter over 10. Og jeg var op 10:08, og så gik jeg simpelthen i gang med at optage det der fødselsdagsvideo. Og så har jeg lavet nogle videoer efterfølgende. Jeg er sådan set klar til at gå i bad. Jeg har lige været i toilettet, og så har jeg fået vand i hovedet. Men jeg synes faktisk lige, jeg skal jo faktisk huske at skifte. Så det her Monko TV t-shirt, det var derfor jeg har købt det. Jeg vil lige hurtigt skifte t-shirt bag kameraet her. Det har jeg jo glemt på de andre videoer. Jo, ikke på mit fødselsdagsvideo, men på de andre, der jeg har lavet bagefter. Og skal jeg synes godt tage t-shirten på. Der er jo Monko TV's. Ja, nu har jeg vendt den forkert. Jeg beklager, der er jo Monko TV det her, og jeg optager jo video for sjov. Så jeg har tænkt mig at lave en video, der hedder noget med mine planer for næste år, indtil Monko TV fylder 6 år den 23. august. Så det vil være meget naturligt at tænke på det. Men det er altså video nummer 11-12 stykker i dag, så klokken er kun 10 om morgenen, og det er lidt over 2 timer siden jeg vågnede. Men den første del af video er altså online her. Så det, om der så ikke kommer med den anden, del 2 er ved at blive behandlet. Og del 3 er på 85%. Jeg skriver simpelthen ned 86%, så det kører nu. Så inden jeg går i bad, så vil jeg godt lige... jeg vil godt lige holde øje med det her upload. Jeg har altså 10. I kø. Så derfor jeg laver den her video nu. Jeg har fået noget vand i hovedet. Yes, det er så 13. august nu 2019. Og der ligger så 5 år et indblik. Det er jo ikke hele mit liv, der ligger på min YouTube kanal. Der er jo rigtig mange ting, jeg også siger angående min liv og økonomi, som jeg ikke vil fortælle, som er privat på min YouTube kanal. Ej, som er, der er mange ting, der er privat, som jeg ikke har lyst til at sidde og fortælle på video og komme ud. Men der ligger jo 5 års video nu. Når den ene del af video er jo online, så der ligger 5 års video. Så når man går ind og kigger på Monko TV og så vælger ældste videoer, så vil der stå over 5 år fra i morgen af måske. Yes, det er så 13. august nu. Min plan er, jeg har jo jeg har jo haft de online lån siden februar 2016, over 3,5 år nu. Jeg har betalt over 250.000, har jeg betalt. Og her i til maj, der havde jo min YouTube channel, hvor jeg ikke købte noget i 56 dage. Efter jeg havde fik 2 nye online lån på 2x50.000 i april måned og sådan noget lignende. Der havde jeg nogle, lidt over 10.000 havde jeg rest der, plus jeg betalte min kassekredit ud. Den begyndte jeg så at shoppe helt vildt for i starten af juli. Jeg kan ikke huske det, maj, juni, jo. Det må der være omkring 1. juli. Begyndte jeg at shoppe lige da, efter 56 dage, jeg har brugt 0 kroner. Så droppede jeg den der YouTube channel, og så begyndte jeg at købe, det første jeg købte, det var det der JVC videokamera. Og så købte jeg memory card og tilbehør og en Manfrotto bordstativ, som er det her, til 300-600. Og så begyndte jeg at købe alt muligt andet. Så blev det bare 30.000 kroner til sidst. Men jeg stoppede simpelthen festen der, da min kassekredit var i minus næsten 16.000, 15.900. Og det var altså en fejl, jeg skulle ikke have begyndt at shoppe med kassekredit. Fordi det er jo hele problemet med, at min månedlige afdrag er alt for højt. Mit afdrag var lige kommet ned på 4.500 om måneden, efter jeg betalte det der kassekredit. Så jeg sådan lige kunne klare den, indtil min lån er færdig. Så klar, så skal jeg ikke til at have mere end 1.000 kroner om måneden også ekstra på min kassekredit. Så det var en dum fejl. Men jeg fik betalt 3.000 kroner ind, jeg betalte 1.000 kroner ind med YouTube-penge.
sidste måned, og så betalte jeg 1000 kroner ind ekstra min pension fra august, og så betalte jeg mit afdrag 1000, så jeg betalte 3000 ind. Så min kassekredit er minus 13.900 nu, og jeg har lige fået besked om mine YouTube-penge, som kommer 25. august, som er fra om 12 dage kommer min YouTube-penge, der kommer et par 100 kroner ekstra, som jeg regner med, så jeg kan faktisk godt betale 1000 kroner ekstra ind på min kassekredit. Og så har jeg over 400 kroner tilbage. Lige nu har jeg kviklån med på 1500 kroner med renter i det hele, så det er jo lidt nedtur, at jeg først går rundt 2 måneder uden at købe noget, og så går jeg mok og shopper for 30.000. Og så sidder jeg med et kviklån på, på 1500 kroner nu her til september. Så skal jeg betale. September har jeg måske 8.000 kroner tilbage af mit penge til mad. Det er derfor, jeg lige blev nødt chancen her den 25. august, når min YouTube, og så hurtigt får betalt 1000 kroner ind på min kassekredit. Og så kommer mit normale afdrag for september. Cirka 1000 kroner. Yes. Det er jo det, der er en kæmpe forskel for mig, om jeg skal betale 1100 om måneden eller 200-300 kroner om måneden ekstra på min kassekredit. Men det er så min umiddelbare plan, det er at komme frem til min YouTube-penge 25. august. Og betale 1000 kroner ind på mit kassekredit, og så vil jeg forsøge at betale alle mine regninger til september. Men fordi jeg har det kviklån, jeg har allerede oprettet en overførsel på ca. 1500 kroner, altså jeg betaler det kviklån ud. Så jeg satser på, at jeg har en 1000 kroner sæd tilbage til mad til september, og så vil jeg forsøge at komme igennem september. Og jeg har jo masse mad tilbage, jeg har jo stadig over 20 poser pasta og 10 poser spaghetti ligger der her. Og jeg har masser af kød i min fryser til resten af året, som jeg kan spise. Hvis jeg spiser 2 stykker kød 2 gange om ugen, så har jeg jo næsten til resten af året. Yes, det er resterne af kød fra min YouTube-channel. Alt det her. Jeg har 3 magisterpølser. Masse grise hakkepølser. Koteletter og kremeletter. Også koteletter her. Så er der endda også forårskoler, og så er der stadig 10 pakker rugbrød. Masser af pålæg. Og endnu mere kød her. Også en pose pomfritter hernede, som jeg hele tiden glemmer, jeg har. Så ja, så har jeg 8 kilo ris stadig, og masser af ketchup. Og masser af nudler. Jeg spiser jo stadig det der. Masser af de her bouillon-tang, så jeg laver det der bouillon-sup med løg og gulerødder. Det vil jeg spise videre her. Ja. Yes, vi kan også lige tage en lille sæk cola, så skal jeg have mit glas. Nej, det er så min plan til september, og simpelthen at få betalt med regnet igen. Men så mit nære mål, det er 1. februar næste år. 2020 om under 5 måneder. Nej, det er så september, oktober, november, december. Yes, det er 5 måneder. Fordi en gang om året, der bliver min pension reguleret, så jeg har måske 150-200 kroner ekstra måneden udbetalt fast fra 1. februar. Og så har jeg jo også betalt 5 afdrag mere ind på min kassekredit. Plus forhåbentlig. Det er ikke sikkert, at jeg kan blive ved med at betale 1000 kroner ekstra ind om måneden. Fordi min YouTube-penge falder også. Det falder nok. Mit antal visninger falder, så meget snart har jeg måske under 100.000 visninger om måneden, og så får jeg måske under 1000 kroner til sidst. Så man skal have $100 mindst om måneden i YouTube-penge, før det bliver betalt. Så på et tidspunkt så får jeg måske kun YouTube-penge hver anden måned. Jeg har over 7.100 videoer online. Jeg skal jo nok have nogle 1.000 visninger hver måned. Det er ikke sådan, jeg vil komme ned til, at jeg kun har 1.000. Det ved man jo ikke, om min kanal dør helt ud, og folk så man bare bliver træt af mine mærkeligt kedelige videoer. Men jeg har altså 7.100 videoer online, så må det ikke, at jeg har nogle 1.000 videoer. Så jeg vil altid have en lille indkomst i YouTube-penge. Om det så er hver anden måned, eller hver tredje måned, eller andet, der slet så. Yes, men det er så min umiddelbare plan, det er at komme frem til 1. februar 2020, og simpelthen få en kassekredit, der er minus 13.000 lige nu, cirka 14.000.
Få den ned et godt stykke under 10.000, sådan at jeg kommer ned omkring de 500 kroner om måneden, jeg afdrager. Og så samtidig, så har jeg jo 200 kroner mere om måneden fra februar 2020. Yes, så er det snart forår, så vil jeg først sætte en cola ind i køleskabet. Så vil jeg se, hvor lang tid jeg har optaget her. Yes. 10 minutter, det er lang tid, det ved jeg godt, men den splitter ved 15 minutter. Jeg har kun 4 minutter endnu. Nej, men så er vi der til februar og næste års går. Så er det forår igen til marts, april måned. Så en gang til sommer, juli, så er jeg færdig med at betale det her ca. 600 kroner om måneden. Jeg mangler 11 afdrag på det nu. Når vi kommer frem til juli om et år, til juli, ja, det er så nok først fra 1. august, jeg måske har de der 600 kroner. Det er faktisk om under, ja, det er under et år. Det er jo 13. Yes. Om et års tid er jeg færdig med at betale på den der. Så, ja, så er vi så fremme til 13. august 2020. Så min plan er faktisk bare at forsøge at betale min husleje og min afdrag lån. Kom frem til 1. februar 2020 næste år, hvor jeg har 200 kroner fast om måneden. Det lyder ikke af så meget, men det er, selvfølgelig kan jeg mærke 200. Det er altså to poser mad for Netto. Og hvis jeg ikke ryger og drikker, så... kan jeg godt mærke. Jeg har jo tænkt på, at jeg vil holde mig alkoholfri indtil sommer 2020 i hvert fald. Så har jeg ikke drukket noget og røget i over 3 år til april-maj næste år. Det hjælper mit liv sygt meget nu, fordi ikke bare nu, jeg skal gå og kæmpe med alle mine online-lån, så skal jeg så ikke til at gå og kæmpe med, jeg også begynder at ryge cigaretter, og jeg drikker mig fuld. Og jeg får brugt mange tusind kroner. Det er jo det, når man bliver fuld. Så kan man altså godt lige pludselig bruge sine penge åndssvagt. Det har jeg gjort rigtig mange gange. Så når jeg nu er ædru, nu tænker mig lidt mere om. Så jeg tænker mig at holde mig ædru næste år. Også tænker mig, det er ret kedeligt, der er det. Og jeg har altså købt køletaske og sådan ting. Jeg har lige lavet en video i går. Og få ud af, at min køletaske kan være nede i min rygsæk her. Så jeg kunne sagtens fylde min køletaske op med billig øl. Og cykle til København. Eller jeg kunne have min køletaske med og købe billig øl i en kiosk i København. Jeg har de her køleelementer, det kunne jeg bare lægge 2 i. Så meget drikker jeg jo ikke. Så det er jo fint, hvis jeg kan sagtens cykle ind til København og drikke 4-5-6 øl rundt omkring. På Rådhuspladsen, en på Strøget, og en ved Storkespringvandet, en nede i Nyhavn, og alle mulige mærkelige forskellige steder. Så bare lige optage, jeg kan bare sidde på gaden på et bænk til at drikke. Så har jeg altså ikke brugt så mange penge. Man kan få en øl for 3 kroner nede i Netto. Så det bliver jo ikke mange penge, jeg går ned og køber 6 øl. 6 pokaløl til 18 kroner, og så man får 6 øl for 20 kroner, så det kunne jeg godt, fordi man skal også huske at leve lidt, det er så livet stopper på et eller andet tidspunkt, så og det er en del af livet også, så man bare har det lidt sjovt. Alle ved godt, det er ikke godt at drikke sig fuld, så men det må man så bare gøre en gang imellem, en gang om måneden eller et eller andet hver anden måned. Når det nu sådan passer ens liv. Men det er fordi mit liv er som det er nu, og jeg er i mit lån. Jeg tror også, det er klogest, at jeg så vælger at ikke gøre det. Jeg kan så gøre det om næste sommer, om et år. Kan jeg så gøre det, jeg snakker om, og tage til København og drikke nogle bajer, billige bajer. Det kan jeg gøre om et år. Så min plan er stadig at holde mig alkoholfri et år. Jeg fylder jo også 53 år snart til november. Der er min plan at betale. Yes. Nu stopper vi bare videoen. Yes, kort.